også se, det handler om, og så kærligheden også, den kan også blive angrebet. Og her, det hedder forsamlingsfrihed. Og der sidder folk og får et glas vin. Det er jo heldigvis noget, der er ved at vende tilbage hjemme. Få et glas vin, kan vi se på TV, og så er det bare lige det, de også ryge. Det er noget, vi måske kan få fra USA. Jeg håber, at vi kender sådan nogle, så jeg skal ikke nævne nogen navn mere. Men altså, billederne får til at sige så meget forskelligt. Men altså, der er nogen, der kommer her til en café, og der sidder de ude og pibe, kan det også bare hælde op. Men hvordan kan de det, da det er inden dør? Ja, så kommer jeg til at nævne en eller anden. Men det her, det hedder jo ikke Hillary Clinton, hvad hedder billedet? Forsamlingsfrihed. Forsamlingsfrihed hedder billedet. Og det er, at vi sidder og har den ene sådan, da jeg malede det, tænker jeg også på sådan nogen som, altså du ved, for eksempel et skansmaleri, hvor de sidder og får alt det andet, ikke? Eller Renoir eller sådan nogen, ikke specielt glad for Renoir, alle mennesker er enormt tykke, men de morer sig i hvert fald. Så kan jeg også være Van Gogh, ikke bare det der lille café over det. Og sådan de der billeder af den der varme stemning, det har jeg været glad for at male. Og det kan det også opfattes som. Det er jo sådan, at så ryger de så også, og så er det ingen, der lukkes ude fra den forsamling. Det er der ikke. Og det er sådan, hvad den falder på. Jamen altså, der er der også steder, der giver os lov til det, og som overholder grundloven. For alt andet er jo lovligt. Ja, lad os stoppe.